Ja, så er jeg tilbage igen. Det blev lige hurtigt overskrevet med det med optagelsestid, så undskyld for det. Jeg skal lige nå en fotograf, og jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke kan nå den. Hvad fanden skulle jeg kunne nå derhen på 20 fucking sekunder? Ja, jeg når den ikke. Ja. Jeg sidder faktisk og bliver lidt ked af det nu, fordi det var faktisk ret unfair det der, hvordan fanden skulle man kunne nå derhen på 2 fucking minutter? Du nåede ikke hen til målzonen inden for tidsgrænsen. Ønsker du at prøve igen? Okay, jeg fik en second chance. Godt. Nu er jeg nødt til at planlægge det lidt bedre. Jeg kan tage... For helvede, det var sgu da noget omvej, jeg tog for fanden. Kæft, hvor var jeg en idiot, mand. Jeg skulle sgu da... Jeg skal den her vej i stedet for. Kan I huske det der med, at jeg sagde, at motorlyden den var rimelig lav? Og så kommer den der igen. Skrig. Skimekarne. Nu skal jeg være sikker på, om jeg ikke... Ah, så er det gået lige langt op. Den her, den burde jeg fandme godt kunne nå. Der er dobbelt så meget tid nu. Fuck! Fuck, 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 fuck. Okay. Jeg er tilbage. 30 sekunder igen. For helvede! Flyt dig, din idiot, mand! Oh! For helvede, nu når jeg den ikke. For helvede. Det er kun et spil. Helt så har jeg ikke engang noget nitro. Det irriterer mig det her. Jeg plejer at kunne nå dig med sindssygt meget forspring. Prøv at skue en anden vej. Jeg er træt af nordst. Okay, jeg er også generelt træt af mange ting lige nu. Men det tror jeg dig med lidt færdig sværdskrab, hvis jeg absolut kunne sige noget. Den her gang burde jeg fandme godt kunne nå den. Den her gang, virkelig. De der 10 sekunder, dem kan jeg godt bruge til meget. Nej! Godt. Det er nøjagtigt den samme bil, der var der før. Men så er det godt, han ikke fik mig. Sådan for helvede, Chilas. Jeg tror sgu, jeg får den nu. Okay, hvor er den henne? Hvor er den henne? Åh, shit. Der. For helvede, der er endelig. Det var sgu
sgu da noget lortevinkel. Sådan. Lad mig se. Der er ikke noget her. Ikke noget her. Der var noget. Hvor er jeg lige henne? Okay, det er ikke så langt væk. Okay, jeg er ikke med en nitro. Og med noget af en omvej, det der. Nå, never mind. Jeg tror måske også efterhånden, jeg har spillet lige lovligt meget, eftersom jeg godt nok blev noget sur sidst. Jeg skal lige understrege, at jeg er normalt ikke så sur, men det der, det irriterer mig så meget. At den idiot der, han lige pludselig skulle være ude foran mig, og så blokere mig. Plus jeg var meget forvirret over, hvad det fanden jeg lige skulle køre, og hvor jeg skulle køre. Det er ham der, tror jeg. Nej, det er det ikke. Skrig med dig. Det var ham der. Ham håber jeg ikke at se igen. Jeg vil lige så forsvinde lyden igen. Nå, jeg lige kører forbi den. Der så den lige. Der vi var. Okay. Hey der, det bliver vildt. Hvis du tror, du kan klare turen, så bare rulle op til startlinjen. Jeg siger, skål. Der var så meget lidt af på det der. Skal du holde øje med, at den ikke kommer for højt op i omdrejningerne. Fuck omdrejninger, jeg vandt. Faktisk rimelig tæt mellem min G2 og G35. Det går da stille og roligt fremad. Har jeg mund fået låst nye ting op? Nogle nye rørhaler, det var ellers bare med start med at være tiltrængt. Jeg kender nemlig ikke ligesom dobbelte piber, som jeg kalder dem. Der er nogen, der kalder dem for old piber. Se, hvad er det så? Det er et driftløb.
er jo sådan rimelig styr på dem efterhånden. Så efter at jeg fik skudt lidt ekstra i den her bil her. Jeg er sgu lige lidt svær at finde. Så. At det er en dårlig vits. Du skal bruge en driftbil for at køre med os. Vi har ikke tænkt os at hælde olie ud over hele banen, bare så du kan få en skrotbunke til at skrive. Hvorfor smutter du ikke hjem? Jamen, jeg er hjemme. Ikke dårlig mellemsekvens. Dejlig med noget single drift. Det minder mig så meget om Nipa Speed Carbon, det her. Og ja, jeg ved godt, Nipa Speed Carbon, det er noget nyere end Underground 2. Shit. Jeg synes godt nok, der er meget vejkald på den her bane her. Shit! Nej! Det kunne så meget have givet mig sejren, det der. Glem det. Jeg kan se en målstreg herfra. Ej, mand. 23.000 point. Pish. Jeg havde dem egentlig der. Fak det. Get the fuck out of my sight. Det er det, jeg mener, der er simpelthen så meget greb her på. Det er pisseirriterende. Nu burde den sgu snart være hjemme. Wow! Endelig! Vi burde da vinde.
Malet rør. Giv taberne noget at glo på, når du ræser væk med dit nymalte udstødningsrør. Desværre er jeg ikke interesseret i udstødningsfarver. Det eneste jeg bare har, det er nogle nye udstødningsrør, eller rørhaler, som jeg bare vil kalde dem. Hey, der er også et URL-løb. Nice. Eller ved du hvad, det gør jeg sgu til næste afsnit, du. Nu har vi rundet en time i alt. Det her, det var så del 2 af min afsnit her. Den her lidt store maraton her. Jeg er ked af, at det lige brød op. Men det var på grund af, at jeg lige havde ramt begrænsningen på, hvor meget den kunne optage og load osv. Så vi ses til næste gang, Tjellas.